Hallo Hallo YouTube. YouTube, ja. Det er den første, Ja. og vi skal finde en vinder af vores kødæbe fra nummer Ja. 3. Du er igen. Og 35 deltaget. Så vi går Det har vi derind. skrevet, og så trykker vi generate. Og det bliver nummer 24. 24. Fiskekrogen. Du har vundet. Har du kaldt nummer? Det ved jeg ikke. Men gå lige ned. Skal vi se, om jeg har gjort det, man skal. Jeg deltager, kommenteret og liket. Og så skal vi se, om jeg har subscribet. Det har han. Bum. Så har han vundet vores... Tillykke, fiskekrogen. Yes. Så vi sender en besked til dig. Og så er det sådan set bare det, ikke? Jo. For os. Vi ses YouTube. Og igen, tillykke til fiskeren. Ja, igen, tillykke. Ja. Vi ses YouTube. Vi ses YouTube.